Det her badeværelse, det er udstyret med greb, både på den ene side og den anden side. Men det her, det kan være et fint supplement de steder, hvor man ikke har nogen greb monteret, eller som her, hvor der er. Hvis man forestiller sig, at man har et mobilt bruseklapsæde, brusebadstol, taburet, så kan man simpelthen bruge stangen. Nu viser jeg igen lige, at jeg løsner grebet her. Og jeg løsner den lige. Sådan her. Og flytter den derover. Nu løsner jeg lige grebet ned i bunden. Sådan er det gjort. Og så starter jeg egentlig forfra på det. Og nu kunne jeg egentlig tænke mig, at man kunne bruge den her stang i forhold til at komme lidt fra den her brusetaburet, der er i hjørnet. Jeg gentager lige den her lille proces med, at jeg drejer stangen på løsningen, skyder den op til loftet, og spænder den, og spænder kæp håndtaget her. Og så træder jeg på fodpedalen, som I kan se, og den røde streg er forsvundet, og nu står den fuldstændig fast. Sådan som man kan bruge den, kunne jo være, at hvis man var dårlig gående og kom ind i badeværelset, og gerne ville have noget at støtte sig til, i forhold til at komme ned og sidde på toilet, eller komme ned og sidde på brusetaburet. Man kan gå rundt om stangen og bruge den som den er. Simpelthen som støtte i forhold til at give øget støtte, og også sikkerhed for den, der gerne vil sætte sig. Det er en af måderne, man kan bruge det på. Hvis den nu ikke kommer til at stå helt rigtigt første gang, så er proceduren, som jeg nu har vist, simpelthen igen, at man lige løsner den herop og løsner fodpedalen og flytter den de 10 cm. Så har man fået den det rigtige sted, og ting kan også ændre sig undervejs, at man finder ud af, at fordi man gerne vil have det, skal den flyttes lidt. Det kan man simpelthen let og elegant gøre. Det er selvfølgelig ikke noget, brugeren selv kan gøre. Det skal være en rask person, der gør det, men det behøver ikke at være en installatør eller en tekniker, en sosu-hjælper eller en terapeut kan sagtens stille den her stang op og få den til at være sikker.